Godmorgen, klokken er 6. Jeg skal i skole i dag. Jeg skal møde hende i DGI-huset klokken 8, og jeg tager bussen 7:07, og jeg skal have sat hår og spist morgenmad. Og mine forældre, de sover lige nu, så jeg skal være rimelig stille. Og det er mandag i dag. Desværre. Nå, så skal vi i gang med at sætte hår. Jeg har brugt ID. Hard gold. Så er jeg færdig med at sætte hår. Så er det færdige resultat her. Hej, det er Martin. 3 minutter til bussen kommer. Jeg skal skynde mig. Vi skal i skole, eller vi skal hen til DGI-huset. Vi ses. Ja, flot. Så nåede jeg kraftedeme ikke bussen, mand. Den kom 2 minutter før, så jeg kunne ikke nå den. Når man tager den senere bussen, så kommer jeg måske lidt for sent i skole. Det får mig ikke så godt. Hvor det fucking nederen.